Nu vil jeg vise, hvordan man redigerer størrelsen på et vindue i Windows. Til det der skal vi bruge et lille program som eksempel, og det finder vi hernede i vores start. Inde under alle programmer, og så finder vi den mappe, der hedder tilbehør, og lige klikker på den en gang. Når vi har fundet mappen tilbehør, så er der et lille program inde i den, som hedder notesblokken, og det er det lille program, vi skal bruge til det her. Jeg klikker en enkelt gang på notesblokken, og så åbner programmet på skrivebordet. Det kan også være, at notesblokken findes herude. Det gør den i mit tilfælde, der ligger den der, og der vil jeg også kunne hente den. Nu har vi selve programmet her, og hvis jeg fører pilen hen til kanten af den, så bliver min pil til sådan en dobbeltpil, og det betyder, at jeg kan holde venstre mus-tast nede, og jeg så kan flytte med kanten af vinduet. Det kan jeg selvfølgelig også gøre med bunden og den anden side, men jeg kan først ændre størrelsen af vinduet, når jeg har en dobbeltpil. Og det er selvfølgelig også muligt at gøre det med toppen. Og så er det også muligt at gøre det i hjørnerne af vinduet. Men det kræver, at det bliver til sådan en dobbeltpil, som står skråt, sådan som den gør nu. Så kan jeg holde venstre mus-tast nede og ændre størrelsen. Og det kan jeg selvfølgelig gøre med alle 4 vinduer. Det er den her. Og hvad har du fundet? Jeg har fundet dot-tool, og den er også... Det var en lille introduktion i, hvordan man redigerer størrelsen af et vindue i Windows. Håber, at I får glæde af det.